lige forbi her. Jeg skal lige have souvenir til børnebørnene. Du er ikke den første? Nej. Men det er mystisk.
er der ikke også snart ved at være tid, den skal bjerges? Nå, ja, ja. Jeg kan se, du har fat i klipperen der. Ja. Ja, jo, det ser sgu flot ud. Thank you.
Eyeliner'en.
Den her. Ja. Okay. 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 Ja. Ok